Det her bliver uden tvivl en drabelig duel. På det ene hold har vi Malte Jakobsen. Han er et af Danmarks helt store racerkøretalenter. På det andet hold har vi Thor, og han er uden tvivl en af Danmarks største nørder. Jeg fatter simpelthen ikke, hvorfor der ikke er flere sportsgrene, der bare bruger en masse teknologi. Så det her har jeg tænkt mig at lave om på. Vi skal nemlig køre race med den her. Det her, det er en helt ny sportsgren. 3, 2, 1. For helvede. I denne nye kombination af sport og teknologi skal de to duellanter komme først med hver deres robotkugle fra DR Aarhus og ned til vores Goal Zone på toppen af indkøbscentret. Kuglen styres kun ved hjælp af deltagernes telefon. Reglerne er simple. De to duellanter må under ingen omstændigheder røre ved kuglen. Kuglen skal hele tiden være i kontakt med jorden. De to duellanter har hver især to livliner, som giver dem 15 sekunder til at flytte kuglen. Men de må kun flytte kuglen uden at røre ved den. Lad os finde ud af, hvem der bliver den første verdensmester nogensinde i Tour de Tech. 3, 2, 1. Og så er ræset i gang. Men hvad med Thor? Han løber simpelthen den forkerte vej, og det ser ud til, at Malte har en lille smule startvanskelighed. Åh, okay. Thor vil bruge et sækbord, ser det ud til. Og så kommer Malte i gang. Thors kugle, den ligger altså stadigvæk helt stille. Malte, hvis han bare kører den derinde, så er han jo på gåben hele vejen ind i midtbyen, der er så langt. Så nu tænker jeg, at jeg bruger det her. Så går det hurtigere. Okay, det virker som en fremragende idé. Malte, direkte over til stoppestedet. Det ser ud, som om han vil få kuglen med i letbanen. Nu kommer Thor ud. Ja, fin stil her fra Thor, og så kommer letbanen. Og der. Ej, et lille stykke pap. Det er så godt tænkt, det der, Malte. Nej, han misser pappet. Nej, to gange. Nej, han kommer ikke med letbanen. Nej. Nå, så må han altså vente. 8 minutter. Indtil der kommer et nyt tog. Malte, du har ikke en chance. Det her løb troede jeg egentlig var afgjort fra starten nærmest, hvor Malte var klart foran, men det er alt for tidligt. Prøv lige at se Thor her. Ja, det er en opvisning. Jeg aner ikke, hvor Malte er. Vil du løfte bolden ind og så tage den? Ja, prøv at se her. Malte bruger kameramanden til at få kuglen ind i letbanen. Jeg ventede 8 minutter, hvor han bare har kunnet høre. Nej, den er løbet tør for strøm. Og så er Malte altså klar til at stå af letbanen. Og det her, det har pludselig åbnet sig fuldstændig op igen. Jeg har Maltes nummer, så hvis jeg lige ringer Malte op. Hvad er det? En telefon mere? Nej, han ringer til Malte. Lad være at tage den, Malte. Er det Malte? Åh, hej Malte. Kan vi køre til? Jeg tror simpelthen, Thor forsøger at narre Malte på en eller anden måde. Hvem er det? Er det nemt at styre sin bold, mens man taler i telefon med mig? For helvede. Det der, det var altså et beskidt trick. Så Thor, ind i salingen. Prøv at se Malte der. Han nærmer sig altså også. Og han kommer ind der, og så er det et rasende race igennem huset. Og det der, det er decideret fejt. Prøv at se der. Thor rører helt klart bolden med foden. Begge livliner for Thor er altså annulleret. Malte, kommer han i samme problemer? Nej, den triller da bare over. Så er det altså et race helt op til toppen. Ja, elevatoren op til øverste etage. Men, sådan noget plejer altså at tage tid. Samtidig har Thor næsten indhentet ham. Jeg vil tage den i hånden, og så løber op ad trapperne. Ja, selvfølgelig da. Og så skynder jeg at løbe den her vej. Kom. Find en frisk ung mand til at tage den op på taget. Det må du gerne. Så nu kommer elevatoren, men den tager Thor. Det var jo den, Malte havde bedt om. Ej, hvor er han heldig der. Hej. Så er det altså man versus machine. Så nærmer vi os vel øverste etage. Begge to ud og se dagslyset op på taget. Hvem kommer først derhen? Thor, tror jeg, det er. Eller er det? Der står Malte! Hej, Thor! Det er Malte, der vinder! Hej! Ej, sikkert over en afgørelse. Hvordan kom du så hurtigt herned? Det tog du bare lidt. Fremragende! Og det er altså Malte Jakobsen, der kan kalde sig verdensmester i Tour de Tech. Du kan kommentere, hvordan du vil have slået Malte. Tusind tak for i aften. Jaaa!